Vi udforsker fjerntliggende øer uden mad. Målet er kun at fange og tilberede det, vi kan finde. Vi støder på dødelige dyr og kaster min nye hvalp ud i naturen for at se, om hun kan overleve. Og det hele starter lige nu. Tammy, se på Froth lige nu. Vi er klar til et af de vildeste eventyr i dag, drenge. Vi skal cruise rundt om denne vanvittige ø lige bag mig på denne jetski, for at se, om vi kan fange og tilberede nogle smukke fisk. Froth har aldrig spist frisk fisk før, og hun er klar på eventyr i dag. Hun har sin bøllehat klar, og også sin lille dragt her med hajfinnen. Hun er kun omkring 9,5 uge gammel lige nu, så hun er stadig ved at lære at svømme, og vi er på et af de fedeste steder nogensinde. Forhåbentlig kan vi støde på nogle virkelig seje dyr, fange noget fisk til at lave mad senere, og bare få en fantastisk dag. Lad os komme afsted, Frothy. Det er tid til, at vi begynder eventyret, gutter, og ser, hvad vi kan finde. Hun er smidt i og klar til at tage afsted. Start up! Vi har en hel masse lavt vand lige foran os, hvor jeg tror, vi kan finde nogle vilde dyr. Hun har faktisk aldrig set en rokke, eller en skildpadde, eller noget i den stil. Så Frothy, dreng, er du klar? Er du helt op at køre? Jeg tror, hun er helt op at køre. Vi begynder at rejse op langs kysten og ser, hvad vi kan finde. Krydser fingre for, at når vi når spidsen af denne ø, kan vi hoppe i vandet og få noget til aftensmad. Det er super lavvandet, så vi kan faktisk spotte dyr. Og jeg tror, jeg måske lige har set en skildpadde heroppe. Den allerførste skildpadde. Klar. Se på hende. Froth, lige her. Det er din allerførste skildpadde. Se på den lige her. Kan du se ham? Se på ham lige der. Er det godt? Det var godt. Okay, vi viser Froth hendes allerførste skildpadde. Kammerat, du kan ikke spise dem der, så sørg for at blive på jetskien. Kæmpe skildpaddemakker. Se det der. Woohoo! Prøv bare at holde mig ved siden af hende. Jeg vil ikke skræmme hende. Jeg vil heller ikke få det til at virke, som om jeg er et rovdyr. Her er hun. Stor pige. Woohoo! Det er utroligt. En er her, en anden lige her. Se det her. Kæmpe skildpadder. Se det der. Han glider bare afsted. Det, som de her skildpadder faktisk gør, er, at de kommer ind og parer sig. Og de her skildpadder går faktisk op på den her strand og lægger alle deres æg præcis, hvor de blev født, at der de vender tilbage til. Det er vanvittigt. De har nærmest et mentalt kompas i hovedet. De kan gå direkte tilbage til præcis det samme sted. Jeg kan ikke engang, makker, finde mine underbukser om morgenen, og alligevel kan de finde stedet, hvor de blev født. Det er faktisk sindssygt. Der er sikkert et par grunde til, at der er skildpadder herinde. For det første kan de enten være ved at lægge æg, eller også er der faktisk kæmpe områder med havgræs her, og de kommer op og kan spise af alt græsset og sådan noget. Froth er lidt bange lige nu, men hun klarer det faktisk ret godt. Du har sikkert set mere end de fleste mennesker på nuværende tidspunkt. Kun 9,5 uge gammel. Du kommer til at opleve vilde ting i dit liv, Frothy, så gør dig klar til det. Vores mål i dag er at se, om vi kan fange en eller anden slags fisk, som vi kan tilberede lidt senere. Vi vil gerne se, om Froth kan opleve en masse forskellige dyr, og vi vil også se, hvad vi ellers kan finde og vise Froth. Det er et af hendes første vilde eventyr. Så hey Froth, se her. Vi har en rokke. Juhu! Se lige det der. Wow. Woohoo! Der er en kæmpe rokkedrenge her. Lige heroppe i det lave vand. Froth har nu stjålet min plads. Vent, det er min plads. Vi har fået en masse regn de sidste par dage. Alt vandet løber ud fra indlandet og skaber alt dette sediment og ulækre ting i vandet. Vi er på vej hen til det store klippefremspring. Forhåbentlig kan vi finde noget lækkert blåt vand. Det der elektrisk blå vand, det er det, vi jagter. Lad os se, om vi måske kan få en languster, en fisk. Vi har spydudstyret med hernede. Vi hopper i vandet. Vi har holdet med. Vi har Froth. Vi har Hugi, den originale. Han hjælper med at filme i dag. Og vi har en vild dag. Jeg er ved at miste forstanden. Vi har lige en flok blæksprutter foran os her, gutter. Jeg vil langsomt prøve at følge efter dem. Vi prøver at få en blæksprutejig på og se, om vi kan fange dem. De ligner store blade i vandet. Vardo har allerede skræmt dem væk. Jeg har bogstaveligt talt glemt en blæksprutejig. Jeg har alt andet med. Jeg kan godt lide små poppers, små laserlittles og sådan noget, men jeg har ikke en blæksprutejig. Froth, undskyld, vi får ikke blæksprutte til aftensmad. Jeg overvejer at hoppe i vandet med min maske og se, om jeg kan skyde en, fordi jeg ikke har nogen blæksprutejigs. Men jeg tror, jeg har større chance for at score Margot Robbie, end at skyde en af de her ting lige nu. For så snart jeg kommer tæt på den, stikker de bare af. Jeg ved det ikke. Måske prøver vi. Måske lykkes det mig på en eller anden måde. Vi har nogle hajer. Store hajer. Vi har en haj foran os. Se det her. Wow, mand. Kæmpe skovlnæsehaj. Se ham lige der. Og muligt blæksprutte lige her.
Jeg hopper i vandet her, prøver langsomt at skræmme ham, og ser om jeg kan få et skud på en af dem. Kom så. Bogstaveligt talt. Frot hoppede bogstaveligt talt bare af vandskuteren, da jeg gik for at lede efter blæksprutten. Hold da op. Vi kan lave kameraerne. Drenge, vi havde blæksprutten, men vi skræmte dem, og så hoppede Frot af vandskuteren. Hun begyndte at svømme hen mod mig. Vi prøver at lære hende i dag, drenge, at blive på vandskuteren, mens jeg dykker. Hun lærer ikke særlig hurtigt. Vi bliver nødt til at lære hende lidt mere. Nu ligner du en druknet lille rotte. Okay, lad os få hende op på den skide vandskuter. Jeg tror ikke, jeg får fat i de her blæksprutter, drenge. For fanden, I ved jo, der er større chance for at få fat i Margot Robbie. Vi fortsætter bare langs kysten. Vi tager til et helt nyt område. Og forhåbentlig bliver Frothy faktisk på vandskuteren. Du er nødt til at lære det, Marker. Du er nødt til at lære det. Det var faktisk helt vildt, mand. Vi så så mange seje ting. Vi endte med ingenting. Helt standard. Vi cruiser lidt længere langs kysten. Vi kan egentlig ikke tage nogen rokker eller hajer eller noget i den stil. Jeg ved, at mange af jer gerne vil have, at jeg dræber hajer, men jeg er ikke helt på bunden endnu, venner. Vi skal se, om vi kan finde nogle gode fisk. Forhåbentlig får vi et kæmpe monster på den skide lige krog i dag. Se lige forholdene, mand. Ja, baby. Drenge, den her ting er faktisk monstrøs. Se på den. Se på denne rokke. Hvad? Du kan næsten røre ved den, bror. Er du seriøs? Den ting er kæmpe stor. Bror, forestil dig, at jeg hopper op på ryggen af den og bare takler den. Jeg er faktisk fristet til det, men det er sindssygt, mand. Se på ham. Han cruiser bare rundt heroppe i det lave vand. Den finder føde på alle de her sandflader. De stikker faktisk munden ned i hullerne og pumper alle yabbies og rejer og alt muligt op på de her flader. Og det er stort set sådan, de spiser. Vi lader dig være, Harry. Vi ses, Marker. Vi har nogle bushbutikker lige her. Kom nu. Ja. Jeg gør det, ja. Ja. Okay, ja. Nej, vi tabte ham. For pokker. Kom nu. Se alle fiskene lige her. Lige her. Wow. Se alle dem her. De er på den. Ja. Vi mistede ham. Se dem, de følger den lige ind, okay? Jeg kastede bare lidt rundt med dette lille metalblink, en krog eller noget, jeg tror det var en lille blåfisk, og jeg trak bare krogene ud af ham. Okay, der er bogstaveligt talt blåfisk overalt. Kan du se ham lige her? De må da spise. Ja, de er i gang. Ja, jeg har ham. Ja. Kom så, din skønhed. Der er bogstaveligt talt 100. Han er vild. Se, han har en ven med sig. Giv ham tæsk. Kom her, kammerat. Vi har lige fanget denne lille blåfisk. Han er bare en lille fyr, men han har virkelig slugt det lille metalblink. Der er bogstaveligt talt en stime på 100 af dem heroppe i det lave vand. Det vi gør nu, er at vi slipper denne fyr fri. Der er han lige der. Smuk lille blåfisk. Vi sætter ham pænt ud igen. Der svømmer han. Vi har fået et par fine små fisk på vandskuteren. Vi fortsætter langs kysten, gutter. Lad os se, hvad vi ellers skal fange. Ja, Marker. Faktisk helt utroligt, mand. Vi er bogstaveligt talt så tæt på. Hvad? Så I, hvor stor den rokke var? Det var sindssygt. Det er så vildt. Okay, jeg har lige set bogstaveligt talt den største rokke, jeg nogensinde har set i mit liv. Den her er jo helt vild, bro. Se det her. Han kommer lige herhen. Se på ham. Den er bogstaveligt talt bredere end vandskuteren. Se den der. Se på den. Bredere end vandskuteren. Den må være omkring 2 meter bred. Det er sindssygt. Det er de rokker, der faktisk er virkelig skræmmende. Brodden på de der ting er sikkert mindst en halv meter lang, barb. Som I ved, den afdøde store Steve Irwin, han er en kæmpe legende. Han blev faktisk taget af en af dem. Og det har sikkert været noget i den størrelse, eller måske endda lidt større. Det er ret svært at forstå, selv det der. Hvil i fred, lejende. Jeg elskede ham virkelig. Ja, Frothy. Vi har bogstaveligt talt kørt op langs kysten nu, og vi er nået ud til det flotte blå hav. Vi er sluppet af med alt det klamme, grumsede vand. Frot sover som en sten lige nu. Hun var helt vind tidligere, men nu er hun helt færdig. Det vi skal gøre nu, er bare at udforske det her smukke, krystalklare vand her omkring og lidt længere op ad kysten.
Der er et flot, klippefyldt fortbjerg, hvor vi forhåbentlig kan hoppe i vandet og se, om vi kan finde noget mad. Lige nu cruiser vi bare og hygger os, ikke? Jeg tror, Hugi lige er gået i land på stranden. Han sætter dronen op og tager et lille kig rundt for at se, hvad vi kan finde. Men forholdene herude er faktisk helt vilde. Det er helt vanvittigt. Vi har min lille 9 uger gamle hvalp lige her. Han har en lille bøllehat på. Det var alt for sødt. Det var sjovt. Ja, det var sjovt. Dette sted heroppe er faktisk et af de bedste dykkersteder, og der er de sejeste fisk der. Så forhåbentlig, kryds fingre, er det dejligt klart, vi kan komme under vandet og finde nogle flotte fisk til Frothy. For pokker. Jeg elsker dig fandme Australien. Hvad med dig, Frothy? Drengene mister fuldstændig forstanden lige nu. Det er sindssyge forhold. Okay, folkens, vi er nået til forbjerget nu. I kan se, at vi har en masse klipper lige her, og et af de smukkeste steder nogensinde. Froth, hun sover bogstaveligt talt som en sten lige nu. Så Hugi, han bliver på jetskien med Froth og sørger for, at hun har det godt. Og jeg hopper i vandet og ser, hvad der er dernede, gutter. Jeg har ikke dykket på dette sted i evigheder, men der er sådan noget som Dewey, Taylor. De får endda spansk makrel og sådan noget her ved denne pynt. Jeg tager dragten på nu, gutter. Jeg spænder bælterullen på. Jeg sørger også for at have min kniv tæt på. Det ser super grumset ud og faktisk lidt uhyggeligt dernede. Det vil bare fylde jetskien op. Wow, jeg vil virkelig være ekstra forsigtig. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi finder dernede. Jeg har ikke dykket her i evigheder, og der kommer mange hajer forbi her. Også mange store hajer. Hvidhajer. Forhåbentlig kommer jeg ikke i kontakt med en af dem, men det skal nok gå. Froth vil gerne med i vandet, men hun vil være fuldstændig ubrugelig. Det kan jeg love dig. Der er ingen chance for, at du kommer med i vandet, Froth. Du skal blive på jetskien. Jeg skal vise jer noget sejt. Jeg har en helt ny harpun lige her, som Rob Allen har sendt til mig. Det er faktisk en Mahi Carbon Roller. Den er kun en 900, så det er bare en lille harpun. Den bliver perfekt til pynten. Den har ikke et hjul eller noget på, men jeg har et bæltehjul. Så hvis jeg skyder noget virkelig stort med denne harpun, kan jeg faktisk sætte det fast i min hofte lige her på dette hjul. Og så håber jeg, at jeg ikke drukner. Det er i hvert fald planen. Lad os prøve den. Lad os se, hvad der er dernede, skat. Lad os komme afsted. Nå, det er godt at vide, at hajerne er her. Det er bogstaveligt talt grumset dernede lige nu, drenge. Men jeg har lige skudt denne smukke lille gedefisk. De her er faktisk noget af det sødeste, man kan spise. Drengene på Hawaii elsker de her ting, så denne her er til en af jer drenge på Hawaii. Bare en lille white butt. Super, super lækker.
Ja, du er en god pige. Hun må faktisk ikke gå ind på den her ø her, drengen, fordi det er en nationalpark. Så jeg vil bare have, at hun vender sig til at svømme med mig i vandet og sådan noget. Vi holder ind på vandscooteren. Vi har faktisk lært hende, hvordan man går på toilettet på vandscooteren, ikke? Vi sørger for, at vi ikke tager hende med ind på land. Vi har lige haft et fantastisk dyk, drenge. Vi har fået nogle flotte revfisk. Det var bogstaveligt talt grumset dernede, så jeg blev lidt bange. Vi havde et par hajer, der kom forbi, som I så, men vi lykkedes med at fange nogle fisk. Jeg vil vise jer rundt. Vi har bogstaveligt talt den smukkeste strand lige her. Det er utroligt, mand. Vi viser jer hurtigt, hvad vi har spydet. Vi har fået et sandt smorgasbord. Jeg elsker det ord. Smorgasbord, eller hvordan man nu siger det. Jeg ved det ikke. Noget i den stil med alle de vilde fiskdrenge. Jeg ville se, om jeg måske kunne finde en stor Dewey eller noget i den stil. Men vandet var bare så grumset. Og der var et par hajer i nærheden, og jeg følte mig bare ikke helt tryg. Så jeg måtte gå efter nogle af de, jeg gætter på, nemmere fisk at fange. Det er sådan, jeg vil forklare det. Vi har nogle vilde arter. Først og fremmest, drengen, har vi denne her fisk lige her. Det her er en slags... Jeg var lige ved at tabe den. Det her er en slags kirurgfisk, drengen. Den har alle de her vilde prikker på sig. Grunden til, at jeg ville fange den her, var, fordi vi i Indonesien, som I selvfølgelig ved, hvis I ser kanalen, spiser rigtig mange kirurgfisk. Og jeg har faktisk aldrig prøvet denne art i Australien før. Så jeg vil gerne se, hvordan den er i forhold til dem, vi får i Indonesien. Denne her, venner, er helt til grin, mand. Den er godt nok flot. Jeg troede seriøst, at det var en black drummer, som egentlig ikke er en dårlig fisk, men jeg er ret sikker på, at det er en silver drummer, og den er virkelig slem, mand. Jeg tror ikke engang, jeg vil give den her til Frothy. Den er så dårlig. Jeg lyver ikke for jer, venner. Den lugter forfærdeligt. Og så de her to fisk lige her, venner, er de mest ikoniske fisk. Det er det, vi kalder en gedefisk eller en rød mulle. De har de her mærkelige skægtråde lige her, som de faktisk bruger til, tror jeg, at mærke vibrationer og sådan noget. Og de er måske små, men de er faktisk en af de bedste spisefisk i havet. Det her er den ikoniske australske sandvilling, venner. De er faktisk ikoniske. Jeg har ikke spist en af dem i årevis, og det er faktisk en ret flot størrelse lige der. De er utrolige. Jeg synes faktisk, det er en af de bedste spisefisk i havet. 100%. Vi har et overflødighedshorn af lækre fisk og skalddyr lige nu, og jeg er helt op at køre. Vi har alle vores fisk lige her. Vi hopper på vandscooteren, og så tager vi tilbage til fastlandet, venner. Og så går vi direkte i gang med at lave mad. Er du klar, Frothy? Vi tager afsted. Se lige det her landskab. Wow. Se stemningen. Det her sted er faktisk paradis. Ja, mand. I går var en af de vildeste dage nogensinde, og vi er kommet tilbage ned til mangrovesystemet. Frothy er stadig helt op at køre lige nu. Og vi skal til at lave den fisk, vi faktisk fangede i går. Vi skal også finde ud af, om Frothy kan lide det. Hun har faktisk aldrig spist fisk før i sit liv. Vi tog også hendes redningsvest med, folkens. Og vi skal se, hvordan hun svømmer i mangrovesystemet. Hun er mega spændt. Jeg er mega spændt. Vi går op i buskene, samler en masse brænde og får gang i bålet. Oink, hun er lidt småsur af sult, ligesom de fleste kvinder. Lad os komme i gang. Hey, her, brænde. Samle det op. Tag det ned til bålet. Det her bliver perfekt til bålet. Lad os gå. Okay, kom så. Hvor er de brænde? Du skulle tage brænde med. Hvor er dit stykke? Smid det her ned. Vi tager alt det her under det store træ lige her. Froth. Her, se på det. Det er som en frisyre til dig. Hey, nej, det her det er ikke din mad. Kom nu. Ja, lad os gå. Vi skal lave et kæmpe bål til Froths allerførste fiskekoger. Vi skal sørge for, at hun ikke bliver brændt af i bålet. Så, men hun ved det. Sådan der. Noget af det her er lidt fugtigt. Det er selvfølgelig, fordi det kommer ind med højvandet. Og meget af fugten fra vandet og sådan noget bliver faktisk i træet. Vi sørger for at tørre det. Vi skal bare have lidt ilt ind under det. Nu får vi gang i det. Okay, lad os gå hen og samle noget træ fra de her træer. Det kan vi bruge til at lave mad med. Sådan, vi har fået en. Vi har faktisk en del fisk, som vi fangede i går, så vi har brug for et solidt bål. Hun kroger virkelig lige nu. Froth tager bare tur i baggrunden. Og hun brænder mig, bogstaveligt talt. Vi sætter de her grønne stykker træ op rundt om vores bål. Det bliver vores fiskestativ. Vi sætter 4 af dem op. Fikken! Sådan her lægger vi vores fisk direkte ovenpå her.
Sørg for, at vi har en masse træ nedenunder, og så ligger det lige ovenpå her. Mig og Froth var nede ved vandkanten. Hun har bogstaveligt talt løbet gennem mudderet og sandet og samlet krabber. Så vi har denne smukke villing. Vi behøver egentlig ikke gøre noget ved den. Vi tager nok bare hovedet af den. Vi smider det ud i mangroverne. Alle krabberne og alt muligt vil spise det. Jeg fjerner lige hurtigt indvoldene for den her også. Det vil vi ikke have noget af. Her får de lige en lille skyldning. Den er klar til at gå videre. Vi gør præcis det samme med denne røde mulle. Hvad vi gør med den her, det er tydeligvis kirurgfisken. Jeg vil bare skære et stort stykke af den. Gå væk, Froth! De lugter forfærdeligt, de her ting. De spiser bogstaveligt talt tang, og jeg tror, det er derfor mange folk ikke bryder sig om dem. Vi skyller dem hurtigt. Vi fik bogstaveligt talt en stor bøf fra hver af de fisk, vi skød. Jeg lægger fisken direkte på risten, mand. Det er vildt. Den kommer bare til at stå og stege langsomt der. Mand. Se den varme, der kommer ud derfra. Det er perfekt. Den har nok stået og stegt i gode 10 minutter. Du kan se, at den begynder at blive lidt lækker og brun. Vi har lige sænket resten for at få en god stegeskorpe udenpå. I kan se det. Se der. Den er næsten færdig. Giv den lige en hurtig vending. Hver enkelt. Det er varmt. Den er næsten færdig. Er du klar? Hun er bogstaveligt talt ved at gå amok lige nu. Det ser fantastisk ud. Men en god stegeskorpe udenpå. Vi giver den et minut mere, så tager vi den af. Resten er holdt til det. Drengene elsker altid en god rest. I ved det godt. Vi tager den af og serverer den, mand. Ja, den falder bogstaveligt talt fra hinanden. Den er varm, men vi er klar til at gå ned til bålet. Lad os gå, Froth. Prøver at lægge den ned, men Froth er alt for spændt. Kom nu væk. Ja, jeg skal nok give dig noget, men kom herover. Vi har 3 forskellige farver. Vi har villing, som selvfølgelig er den hvide. Vi har rød mulle, som er den røde. Og vi har kirurgfisken, som er de sorte. Det her, det er en rød mulle. Lad os se på kødet. Ser ret godt ud. Kom her. Nej. Det gør du ikke. Hun spiser bogstaveligt talt det skide fiskeskæl. Spis det her. Hvordan er det? Ser godt ud, okay? Se på kødet lige der. Ser ret godt ud. Flot og hvidt. Hey, det er den sidste, vi spiser. Nej. Okay, jeg giver nok gedefisken en solid 7 ud af 10. Det er okay. Froth kan virkelig godt lide den. Jeg tror, hun kan lide alt. Der er ikke så meget kød på, og den er ret benet, så jeg giver den 7 ud af 10. Lad os gå videre til den sorte, som er den her bandit kirurgfisk. Vi har mange af dem i Indonesien, så lad os prøve den. Froth har bogstaveligt talt ingen manerer. Hun tager bare det største stykke kød. Okay, prøv den. Et hurtigt lille bid. Godt. Ikke nok for hende, mand. Hun mister bogstaveligt talt besættelsen. Okay, lad os lade hende prøve. En ting, folkens. Jeg kan faktisk ikke lide det. Jeg synes, dem vi får i Indonesien er lidt bedre. Det smager lidt for meget af fisk. Jeg er ikke stor fan af det. Jeg smed det bogstaveligt talt ud. Jeg vil give den en solid 5 ud af 10. Den er meget gennemsnitlig. Okay, nu går vi videre til villing lige her. Er I klar til den her? Jeg tager et godt stykke, det lover jeg. I skal lige se det her. Kødet på den er bogstaveligt talt skinnende hvidt. Du får et stykke her. Det vil sikkert at sige, at hun elsker fisk. Ja, det er den, tror jeg. Okay, se lige på kødet der. Det er skinnende hvidt. Lad os prøve det. Ja, fru. Det er helt klart den, Rob. Den villing er klart den bedste, ikke sandt? Gud, det smager så godt, mand. Der er kun én ting tilbage at gøre, og det er at tage Froth med ud at svømme for at gøre hende ren. Er du klar? Har du spist frokost? Nu! Det er tid til at svømme. Lad os gå. Okay, kom så, lille babyhaj. Sådan, dygtig pige, dygtig pige, dygtig pige. Vil du tilbage igen? Okay. Det var det for endnu et eventyr. Hvis I vil se flere videoer, har vi mange flere fede lige her. Og glem ikke at like og abonnere. Vi ses næste uge. Sig farvel, Froth.